januar og februar måneder var meget regnfulde. Men i marts måned klingede regnbyerne efterhånden af. Op ad den våde jord spirede de mange forårsplanter, og buskene begyndte at få grønne blade. En tur langs Stavnes bæk giver rigtig fornemmelsen af, at det nu er forår. Bækken har sit udspring i Stavnes og er kun 1 km og 350 meter lang. Bækken løber ud i Horsens Fjord. Om foråret får bækken besøg af ørreder, som skal gyde. Et længere stykke går man på en grusvej. At gå en tur langs bækken er meget populær, da det føles, at man rigtig er ude i naturen, selv om man er inde i Horsens by, hvor der er en voldsom biltrafik. Horsens Kommune er ved at etablere en ny park, hvor Stavnes Bæk løber forbi den forhenværende losseplads.